Vi er jo så vant til i Danmark, at mor man, det skal være sådan noget, et eller andet ting, korn, gryn, og så noget hvidt noget på. Mm. Hvidt mælk, yoghurt, skyr, et eller andet andet. Og det er simpelthen også fint nok. Men jeg har det sådan, det er jo virkelig kedeligt, ikke? Altså, helt ærligt. Det er også kedeligt for vores mikrober. Det er præcis det, det er jo. De vil gerne have noget grønt, så der kunne man jo godt lave en smoothie i stedet for. Man kunne sagtens lave en smoothie. Man kunne også, hvis ungerne elsker deres havregryn eller havregrød, ja. så bank lige et æg eller to i, lige yes. der, når du tager det af kogning. Yes. Ikke også? Ja. Og så har du protein i, og så vil sige, du har faktisk beriget det rigtig effektivt, så de får noget, altså, får noget andet ind. Ja. Eller bare lade havregryn fylde halvdelen, og så tage noget, en kyllingnår fra i går, og et rest grønt, eller hvad det nu er, så man så får lidt mere en brunch-agtig tallerken allerede fra morgenen. Ja. Sådan nogle ting kan være virkelig, altså det kan gøre en enorm forskel.